Bare lige, om vi skal flytte os eller hvad. Ja, det. Ja. Vi får vores sidste gang. Martin Svendtin, Daniel Sorøg og Peter Sønne og Stavisse. Vi har haft en plads på det. Vi har haft en plads på det. Vi har haft en plads på det. Og vi har haft en plads på det. Thank you.
합니다.
distance fra Peter Tøjes stavelse, det samme Martin Svendsen fra Sofren. Vi har 2 minutter til at komme til dommerbordet, så vi vil være med til 50 plus. Det samme fra Martin i herreklassen 3. Thank you.
Thank you.
body and push. Og her er det tre kulturer, der også kommer på forhold til Gæt Ellegaard, Anders Korsen, Slagelse, Kasper Lille, Skyderborg, og hvad er det, der er bare for at holde på forhold. Så er det Morten Sten til en kød. Det er fra Christensen Greve, Jens Steffensen Hillerød, Michael Brun Jensen Gæstrum på vores ret. Thomas, så er det her.